Hvorfor er tillid vigtigt? Jamen, jeg oplever, at tillid er vigtigt, fordi det er derfra, vi kan møde hinanden med ligeværd. Når vi ikke har tillid, så er vi jo i gang med at kigge på det, som er forskelligt fra starten af. Og vi kommer hurtigt til ligesom at ville kontrollere hinanden og styre. Men i tillid, så hviler vi ind i, at de andre kan det, som de kan, og at de yder deres bedste på et hvilket som helst og et givet tidspunkt.